Hej med dig. I dag er det jo ret vigtigt, at man har masser af forskellige blomster i haverne, fordi at blomsterne de giver god grobund for en masse forskellige insekter. Og insekterne de har det svært i vores haver i dag, fordi de er så meget ensartet. Der er kun en hæk, og der er en græsplæne og ikke ret mange blomster. Så hvis du skal have en have, hvor der giver en masse af fruet liv til insekter, så skal du have masser af blomster. Det kan selvfølgelig gøres med forskellige blomsterfrø som her, hvor de skal ud og søge deres nektar. Men de mangler også nogle steder at bo henne. Og der kan man selvfølgelig købe sådan nogle huse som dem her til bier, som er vigtige bestøvere ude i haverne. Du kan også lave dem selv, og det vil jeg vise dig nu. Så nu vil jeg vise dig, hvordan du kunne lave et insektbo selv. Det du skal have, det er for eksempel en kasse som den her, en trækasse. Og så har jeg her brugt vil bruge nogle rødlærspotter, som du også kan bruge. Dem kan du købe i planteskolen, eller du måske finder et sted, hvor de ligger. Så har jeg været ude i haven, og her har jeg for eksempel toppen fra hortensia, som jeg har puttet ned i. Jeg har fundet nogle blade, som jeg også har puttet ned i sådan en af potterne. Og ellers har jeg været ude og hente brændenældestokke, brændenælder fra sidste år, som er gode. Og jeg har hentet noget mos, som det grønne her, og jeg har hentet nogle grankogler. Men nu vil jeg vise dig, hvordan du skal gøre, fordi det er vigtigt, at du får det sat rigtigt ned. Du tager simpelthen potten her, sætter ned i, og så kan du fylde i med nogle kogler, som dem her, og det gør jeg med spidsen opad her. Og du kan fylde i med noget mos. Se, nu har jeg forfyldt den her kasse ud, og jeg har lagt noget kyllingenet henover, for ligesom at holde på det hele. Fordi meningen er, at den her kasse, den skal op og hænge ude i haven. Men du kan se, hvordan det ser ud nu her. Hvis du kommer tæt på her, så kan du se, at jeg har fyldt det hele ud, og jeg har en masse stappe fra brændenælder, som jeg har i her. Der er jo nogle gode huller i, som bierne er vilde med. Jeg har noget bjørneklo, noget tørret bjørneklo. Det skal du sørge for, at det kun er tørret, du tager fat i, ikke de friske, fordi de kan brænde og give store vabler. Og ellers så har jeg vigtigt, at det er fyldt ud det hele. Og nu er den her klar til at sætte ud i haven, så du har en slags bed and breakfast til alle dine insekter. Vi ses.